Hej så, og velkommen til en lille mini-start på min nye kanal, Kasper XD. Og det her det er som en slags trailer til Kasper XD. Jeg vil give jer en lille bonuspræmie. Den 1. august begynder det hele. Det her det er bare på min webcam, som I kan se. Det her det er faktisk bare, hvor det er baggrunden, fordi at, jeg vil ikke filme på mig selv. Jeg finder bare her, så I kan høre mig med mit headset. Så ja, den 1. august kommer der 3 livestreams, når jeg får mit videoprogram med Victor. Resten, jeg ved ingenting. Jeg filmer bare på min webcam, det er lige fundet ud af. Som I kan se her, så er der min nye YouTube kanal. Så det er min baggrund på mine 2 skærme. Ja, jeg tror jeg bliver gamer, fordi jeg har da 2 skærme. Jeg ved godt at gigs har 6, og jeg købte en computer til 10.000. Hold kæft, det er mange gigs, mand. 10.000. Din dyre argument. Shit, du er dyr, mand. Hvor mange penge har du i den konto der? Husk lige, du skal betale for regningen ved huset. Eller er det kun Camilla? Nå, skip med det. Ja, 1. august kommer der 3 livestream, 8 timer, 12 til 6. Live now.